Hej. Hvad hedder du? Emil Andersen. Hvor gammel er du? 18. Og hvad laver du til daglig her på skolen? Jeg har idræt. Okay. Hvilket hold er du på i den her uge? Kunsten at få succes. Og hvorfor har du valgt det hold? Fordi jeg godt kan lide konceptet om at skabe sin egen succes. Hvad forventer du i den her uge? At jeg får lidt mere viden end det, jeg selv har bygget op. Hvad laver I på holdet? Vi ser film og analyserer folk, hvordan de har fået succes, og hvordan man kan undgå at ødelægge sin egen succes. Og er det noget, du synes, der er spændende? Bestemt. Hvad er succes for dig? Succes for mig, det er selvfølgelig at opnå mine mål. Det er den simpleste måde at sige det på. Føler du selv, at du har fået, eller at du får succes? Jeg har fået nogle succes, men jeg har også fået nederlag, men jeg vil gerne have mere succes. Og er der et specielt eksempel, du vil dele med os? Du sådan lige tænker. Ja, jeg har været rank 1 i verden i computerspil. Er der en person, du ser op til? Ja, en person, der hedder Greg Plitt. Og hvorfor den person? Fordi han er meget god til at sige, hvordan han selv har skabt sin egen succes. Og så kan jeg godt lide den sport, han står inde på. Kan du bruge det her kursus i noget fremtiden? Det vil jeg mene, ja. Okay, tusind tak for din tid. Gør det. Hej. Hvad hedder du? Rebecca. Hvor gammel er du? 16. Og hvad laver du til daglig her på skolen? Jeg går i idrætsklassen. Hvilket hold er det på i den her uge? Hvad hedder det? Succes. Og hvorfor det her hold? Fordi jeg synes, det lød spændende og interessant. Hvad forventer du af den her uge? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Blive lidt klogere på, hvad succes egentlig er. Hvad laver I på holdet? Ser film og snakker. Stopper film, og så snakker vi om, hvad der er sket. Og synes du, det er spændende? Jeg synes, det er spændende, når der er nogle af de andre tunker, der ikke snakker. Så Hvad er succes for dig? det er, at man opnår det, man godt vil. Og altså, jeg sætter et mål for sit liv, og håber på, at man kan opnå det og have en masse drømme. Føler du selv, at du har succes? På nogle punkter ja, og på andre punkter nej. Og har du sådan lige et eksempel, du vil dele med os? Jamen, mit håndbold, der er noget rigtig langt. Har både spillet på ungdomslandshold og spiller rigtig meget håndbold og også træner og sådan noget, så det går fint. Hvem ser du op til? Det ved jeg ikke. Jo, jeg tror, jeg ser op til min far faktisk. Hvorfor? Fordi han har trods alt hans skade, og han mangler det ene ben, og det er også det, vi sidder og diskuterer derinde nu. Så han opnået meget og tjent rigtig gode penge, og rigtig gode penge, og bygget 9 firmaer op fra bunden af, ikke? For sig selv, så det ser jeg op til, det synes jeg er sejt, at han kan. Kan du bruge det her kursus til noget i fremtiden? Det kan jeg nok godt. På hvilke punkter, tror du? På det personlige. Hej, Hej, hvad hedder du? Georg. Og hvad laver du her til daglig på skolen? Jeg er lærer. Hvorfor har du valgt det her hold? Jeg prøvede med de elever, jeg ellers underviser, lidt ved et tilfælde at vise en film, hvor vi så kom til at diskutere, hvad personer i den film gjorde godt eller dårligt, og hvor de opførte sig fornuftigt, og hvor de klarede sig godt. Og så fandt jeg ud af, at det var faktisk noget, vi kunne bruge her til, at andre elever de kunne diskutere, hvordan kan de klare sig bedre, og hvordan klarer man forskellige vanskelige situationer. Hvad forventer du af den her uge? Jeg forventer nogle gode og spændende diskussioner, hvor de her elever er aktive. Og jeg forventer, at de kan få noget viden om sig selv, og hvordan de kan klare nogle ting bedre. Men det er kun en uge, så jeg forventer, at de bare kan komme et lille skridt længere hen.
Hvad er succes for dig? For mig personligt, der er succes at lave noget, hvor udvikler mig. Føler du selv, at du har opnået succes? Ja, På hvilke punkter? jeg har gennemført en krævende uddannelse. Jeg har skrevet nogle bøger, som jeg har fået at vide, at andre var glade for at læse. Og jeg ved, at jeg har gjort en forskel for nogle andre mennesker. Er der nogen, du ser op til? Der er nok en, jeg specielt vil nævne, en, der er død nu. Okay, hvem? Det var fysiker, der hed Richard Feynman. Og det var, fordi han var ekstremt dygtig. Og samtidig så havde han sans for humor og tog ikke sig selv så alvorligt. Er der noget, du selv kan bruge, som du lærer nu, eller som du har lært? Ja, jeg har også lært noget her. Hvad? En ting, der kom i samtalen i går, det var, hvorfor det er bedre at tjene sine egne penge, i stedet for at få penge, for eksempel vinde lotteriet. Og det, der pludselig kom frem, det var, jamen hvis du har vist, du kan tjene dine egne penge, så ved du, du kan selv tjene flere penge. Du er selv herre over det. Så det er en større succes, end at vinde lotteriet, fordi du kan ikke kontrollere, om du vinder igen. Shall I tell you about my life? They say I'm a man of the world. I've flown across every tide. I've seen lots of pretty girls. I guess I've got everything